Jeg vil vise, hvordan man strikker Nelly Bonnet. Jeg starter med at slå det antal masker op, der står i opskriften. Med helt almindelige lykkeopslag. Jeg skal nu strikke lige op i ret strik. Til arbejdet måler det antal centimeter, der står i opskriften. Den første maske tager jeg vrang løst af med garnet foran pinden, og så ellers strikker ret. Og min første pind, jeg strikker her, er vrangsiden. Sådan. Den næste pind skal også strikke ret, og der tager jeg igen første maske løst af med garnet foran arbejdet og strikker ret. Det fortsætter jeg med til arbejdet måler det, der står i opskriften. Jeg har nu strikket op til arbejdet måler det antal centimeter, der står i opskriften. Min sidste pind er her fra vrangsiden, og det kan jeg se ved, at den første pind her er med vrangdutter. Det vil altså sige, at min næste pind skal være fra retsiden, og det kan man se ved, at der ligger en glat pind hernede. Jeg bryder garnet, men lader mine masker sidde på pinden. Jeg skal nu strikke masker op langs højre side her. Så strikker jeg over maskerne, der er på pinden, og til sidst ned langs den venstre side. Jeg bruger altså pinden, hvor mine masker ikke sidder på, og så starter jeg med at samle masker op her nede i hjørnet. Og jeg samler en maske op for hver kantmaske eller linke, der sidder herude. Det gør jeg hele vejen til, at jeg har samlet de masker op, der står i opskriften. Når jeg har strikket alle maskerne op, placerer jeg en markør. Så strikker jeg de to første masker drejet ret sammen. Og strikker ret til der er to masker tilbage. Sådan der, og dem strikker jeg ret sammen. Så placerer jeg endnu en markør og samler maskerne op her ned langs den anden side. Og igen er det bare i længden herude. Og det gør jeg hele vejen ned til arbejdet måler det, der står i opskriften. Og jeg fortsætter med at tage den første maske løst af med garnet foran arbejdet. Så det er fuldstændig ligesom det første stykke, vi strikkede. Jeg har nu strikket det her stykke, det antal centimeter, der står i opskriften. Og jeg skal nu til at lave indtagninger her på hver side af markørerne, så det former nakken. Jeg starter med at strikke hen til den første markør, og det er fuldstændig ligesom jeg har strikket før. Så er jeg kommet til markøren, jeg flytter den over og strikker to drejet ret sammen. Så jeg går bag den ene maske og den anden maske og strikker en ret. Så strikker jeg hen til to masker før den næste markør. Jeg er nu færdig med at strikke indtagninger ved nakken, og så skal jeg til at lukke alle maskerne af. Igen tager jeg den første maske, vrangt løst af med garnet foran arbejdet, og så lukker jeg ellers af. En for en, til alle masker er lukket af. Jeg har nu lukket alle maskerne af. Jeg
Jeg har stadigvæk lige den sidste maske på min pind, og det er okay. Jeg bytter den lille pind ud med den store pind. Og så samler jeg ellers masker op langs det forreste stykke. Og det er en maske for hver lænke. Det gør jeg altså hele vejen rundt. Når jeg når til det øverste stykke, er det stadigvæk en maske for hver maske her i opslagningskanten.